Det var kamera. Det er lige meget. Og vi har lige en kærlighedsduel her mellem Youngster og Asja. Kærlighedsspil udvikler sig. Den udvikler sig. Lige pludselig så bliver der bit. Vi kommer herom på siden, så vi kan følge med i hele debatten. Og der har vi Youngsters lille ansigt. Der fylder hele fars kamera her. En pornostjerne. Du skal ikke følge efter mig, mand. Du er pornostjerne. Og der har vi en godt billede. Ja, der fik vi et godt billede af, hun står. Tag ham så, Asja. Tag ham da. Asja, så tag ham da. Asja, så tag ham da. Asja, tag ham da. Så tag det, drengen. Asja, tag det, drengen. Ja, jeg ved godt, du har lige spist godbier, men du kan da godt lige spise lidt mere, kan du ikke det? Asja, du har en god selvtillid, det er jeg glad for. Hvad? Kan du mærke det? Ja. Så flot. Du er så flot, Basse. Og så vil vi bige ham der, man ligger inde under stolen der. Ej, hvor ret. Det er skønt det der, hva'? Hvor er I søde. Ja, altså, du skal ikke ønske alt bier lidt i der. Jeg har mærket hans kæber. Ej, var det godt det der. Hva? Ej, var det godt. Den skal ind på din Facebook, Asja. Ja, jeg kørte den 10 før. Og det er da hyggeligt, hva'? Hej, Youngster, hun er så sød. Hvad siger damen? Hvad siger damen? Jeg tror, hun siger, hvad jeg synes, du er en flot fyr. Ja, det var vist en flot fyr. Fik hun lige lov til at røde ved bollerne. Hey, Youngster. Ja, vi slutter lige her for kærlighedsscenen. Og det er jo så sammen med Simon Gottlieb og Youngster og Asja, der er med på billedet. Og mig.